lidt punkteret, når du kommer ned. Jeg kravler lige op, så du kan se mig. Ja, prøv at se, hvor glad han er for at få brugt alle de kræfter. Jamen, han ser glad nok ud. Hej, lille mand. Hej, lille skat. Hej. Ja, jeg vil vurdere, at han måske smiler. Ja. Men du kravler ikke så meget, som du nogle gange gør. Nej. Du er bare en lille flad baby. Ja. Ja. Kan du se hans ansigt komme? Ja, lidt. Altså, det er hvad. Ja. Det er da en glad baby. Ja. Er det sjovt? Er det sjovt? Og det er altså ikke dig, der gør det. Det er ham, der gør det. Ja da. Ja. Må vi få et til? Man skal lige tage sig lidt sammen nogle gange. Du ser bekymret ud nu. Hvad? Skal vi lige have den der arm ud og hjælpe? Skal vi lægge den her? Den. Oha. Måske er det også meget, meget rart sådan at ligge lidt på maven. Det får man jo ikke det kan det godt være. når man er baby længere. Ja, det er benene, der skal arbejde. Det er ikke ryggen. Jeg tror måske, det er sjovere at bare ligge og flade lidt ud. Hej. Hej, lille mand. Hvad? Nu arbejder benene lidt igen her. Ja, men det er hernede. Godt mærke, du presser lidt med benene, men du skal ligesom... Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er hernede, det foregår. Ja. Og så... Ja. Det er også blevet fint. Kom så, lille mand. Ja. Ja, det er rigtigt. Ej, hvor er du dygtig. Ja. Du er så stærk. Ja. Det er altså virkelig, det er bare bootcamp det her. Jeg tror lige, jeg tager den der lille dims, som han kan ligge ovenpå. Ja. Hvad så, lille mand? Var det hårdt? Er det morgengymnastikken her? Ja, men det skal nok gætte på os. Se, nu tager vi lige så stille op her. Hvor skal vi have den hen? Lidt nedad her. Deromkring? Så prøver vi at lægge den lige så stille her. Trænger I til en klud også? Så der kommer lidt sammen. Sammen kan så fint tørre af i. Se, så kan man virkelig holde sit hoved. Hvor er du stærk. Hvor er du stærk. Han er ikke helt så meget i Rainbow-humør i dag, som han nogle gange. Nej. Men du holder hovedet så fint. Ja, du gør. Ej, der kom du. Flot. Ja, så kom du over. Ja, så bliver man også lidt sur. Ja, hvad skete der lige der? Hej. Hvad skete der lige der? Man bliver trænet hårdt af sine forældre. Hej. Nu får du fri. Nu får du fri. Ja. Sådan, det skal. Men ved du hvad? Det her, det er vejen til frihed. Det er vejen til at kunne kravle rundt og rive i folks, eller rive i vores ting, og vælte bøger ned fra væggen og hylderne. Hej, I to. Hej. Klokken er ved at være 9 søndag morgen.
Og Arthur har været op siden klokken 6. Der har han så valgt bare at sove lidt på sin far rundt omkring. Og Astrid kom op for et kvarters tid siden. Hun fik lov til at sove her til morgen, for hun tog første del af natten. Ja, du skal jo mandsopdækkes, ikke? Du skal jo mandsopdækkes, lille dreng. Og du var hygge. Så stopper vi. Nu ser du også træt ud.